Velkommen til Beer Stories fra Beer Story Brewhouse. Over på den engelske hjemmeside, der har jeg lavet sådan en grain to glass video, hvor jeg går igennem opskrifter og alt på en brown ale med hasselnødder i. Den er godt nok brygget med mandler og valnødder, hvilket har været en fejl. Jeg skulle have brugt hasselnødder, men det gennemgår jeg alt sammen i videoen. Jeg gennemgår opskriften. Du kan selvfølgelig også finde opskriften hernede, og du er meget velkommen til at stille spørgsmål. Jeg håber, du både følger den engelske kanal og den danske kanal. Forskellen er kun de her grain to glass videoer, der kun kommer på den engelske kanal. Har du spørgsmål, så skriv til mig, og ellers så er det bare at have glædelig bryg derude.